How do you know it's not a boy? Jean-Pierre's unisex, no? Not in France. Well, I'm not French, so I can always pretend I didn't know any better. No. Are you nervous on your first day? Un peu. I'm sure everything is going to go well. I think you're right. Listen, I'll call you around 4 or 5. That's when I'm back home, okay? Oui. All right. Goodbye, sweetheart. Au revoir, mon coeur. Bonne chance. Hallo? Ja. Velkommen til BT. Mange tak. Holmstrøm havde en akutsag, han lige skulle tage sig af. Derfor bad han mig om at tage imod dig og lige vise dig rundt. Så kan vi måske også få introduceret dig for dine nye kollegaer. Det lyder godt. Så kan du lige falde lidt til ro. Bare find med mig. Nej. Jeg hører du fra Frankrig? Nej, jeg er bare på udgang noget. Ah. Bienvenue. Merci. Vous êtes français? Non, je suis belge. Enchanté. Enchanté. Hej Niels. Hej Kim. Ja, værsgo. Niels, jeg vil bare lige gerne have mulighed for at sige tak. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig, Soline. Nå jo, det... Forresten så er hun gravid. Tillykke, Kim. Hun vil faktisk rigtig gerne have mødt dig og selv har sagt tak, men ja, jeg tænkte, det ville være bedst, at jeg lige kom yes. Og lige fik styr på... Er det dårlig tid, for jeg, hvis det er... Nej, Kim, vil du prøv at høre. Jeg modtog det her brev for 3 dage siden. Som du kan se, så står mit navn der. Det indeholder navnene på alle de personer, som deltog i en del operationer, som jeg forestod i Afghanistan. Ja, det kan jeg godt se. Hvem er Walter? Walter Sørensen, en tidligere PT-agent, som vi sendte ud for at infiltrere en terrorcelle i Danmark. Da vi ikke havde kontakt til ham i længere tid, så gik vi ud fra, at han var død, men nu har vi fået beviser på, at han stadigvæk er i live, og ja, brevet bekræfter det samme. Er du sikker på, at det ikke er en eller anden fra vores tidligere kompagni, som bare prøver at skræmme dig eller et eller andet? Nej, de vil heller ikke have nogen som helst interesse i, at det her det bliver offentliggjort. Er der andre, der kender til brevet? Nej, du er den første, jeg fortæller det til. Men nu vil min kollega Kvist sætte en agent på Walter. Så Cam, det er nok bare et spørgsmål om tid, inden alt det kommer frem i lyset. Hvad mener du med alt? Ja, Cam. Hvad tror du, de vil gøre ved os? Hvis det her kommer frem, så bliver vi to sat foran en militær domstol, som vil prøve at statuere et eksempel, bare for at tilfredsstille pressen. Det er jo ikke sikkert, det kommer så vidt. Har Kvist fundet nogen endnu? Nej, ikke endnu. Så henvis mig til hende. Dig som hvad? Som agent? Ja. Nej, det er da alt for stor en risiko at tage nu, specielt nu, hvor du skal til at være far. Vi bliver nødt til at have nogen ombord, som vi kan stole på. Vi skal have nogen, som giver informationerne videre. Jamen, hvad vil du sige til Solin? Jeg fortæller hende, jeg er på en forretningsrejse. Hun finder ikke ud af noget. Okay. Det er okay, det er fint. Det er fint. Hvis jeg ikke er færdig om 1,5 måned, 2 måneder, så trækker vi stik ud, og så må jeg vende hjem.